Det er så sjovt at blive undersøgt af en læge. Den utryghed forsøgte privathospitalet Skørping at gøre mindre i dag, da 15 børnehavebørn var på besøg. Det var dog ikke børnene, der skulle undersøges, men nogle lidt mere medgørlige patienter. Det rumler nede i Kajs mave. Det rumler meget nede i Kajs mave. Skal du lige prøve at lytte? Hvad er det, der er med Kaj? Han har ondt i maven. Hvorfor? Det har han, fordi han spiser for mange popcorn. Der var travlt på privathospitalet Skørping i dag. Kaj og mange andre tøjdyr er givet prøveklud, da 15 poder fra børnehaven Vaskebjørnen var på besøg. Formålet var at give børnene en større tryghed med læger og sygehuse. Det kom jo egentlig som en lidt skør idé. Vi bor jo hospital og børnehave her dør om dør, og en dag så fik vi jo den skøre idé at lave sådan en bamseskadestue. Nogen var mere bekymret for deres bamse end andre. Jeg tror, vi skal tage et billede af Kaj. Tror du ikke, vi skal det? Jo. Kaj måtte en tur på røntgenafdelingen, men heldigvis fandt de synderen 2 klips. Ved du ikke, hvordan de kom derind? Nej. Hver var det med isbjørnen Ib, der måtte en tur i MR-scanneren. Se, nu kommer han. Se. Hvorfor var det, du havde taget isbjørnen med i dag? Fordi han havde spist for mange is. Hvorfor havde han spist for mange is? Fordi at han synes lige is. Efter at have konfereret med lægen, foreslog Mikkel selv, at isbjørnen Ib skulle sole sig lidt for at slippe af med de mange is. De var meget stille i starten, men de tøede rigtig meget op, og det har været en rigtig stor oplevelse. Alle børn har fået kigget på deres bamser. Der har været blevet syet og lagt gips på og fået plaster på, så det har været en rigtig god oplevelse. Umiddelbart var dagen en succes, for som dagen skred frem, kunne børnene da heller ikke dy sig for selv at blive undersøgt. Og både børnehaven og sygehuset regner med at gentage bamsedagen.